Og så står cyklerne der, Rasmus. Er du klar? Vi skal have det tænkt til Holland. Ja. Og nu er vi på vej over at finde et sted, hvor vi kan have vores ting. Og lang af triathlon. Den er lang. Det er 450 meter svømning og 22,5 cykling og 5,2 km. Vi har fået alle pigerne op af vandet. Nu er det drengens tur, der er ved at være klar nu her lige om lidt. Så pigerne har gjort det rigtig godt indtil videre. Der er rigtig, rigtig god fart på. Læg i duatlen. Der skal vi se Hjalte fra Sorø Gymnastik Akademi.